Der har været to sager i dansk ishockey i år. Den første sag dukkede op meget tidligt i sæsonstart omkring overenskomster i dansk ishockey. Nu vil jeg prøve at forholde mig til jer her i Rungsted. Er det sådan, at I i Rungsted her har unge spillere, som spiller, spiller på lige fod med alle andre, altså har samme krav som træning og kampe og sådan noget, som går i det, der bliver skrevet om lidt kaotiske tilstande omkring dansk ishockey og de drenge, der lager rundt for tusinder af kroner, og nogle af dem måske ikke engang penge, men lidt udstyr. Er det noget, der foregår her i Rungsted? Ja, altså jeg kan sige sådan, at vi har afskaffet 0 kroners kontrakten i Rungsted. Vi har simpelthen ikke nogen spillere i truppen, der ikke får løb længere. Vores minimumskontrakt i Rungsted har vi selv fastsat til 2.000 kroner om måneden. Det kan man jo også sige, det er jo ikke ret mange penge. Men det der jo selvfølgelig også er i det, det er, at de spillere, der får de her, man kalder startkontrakter, det er som regel spillere, som ikke er en etableret del af truppen. De spiller måske ikke ret meget. Og bare det at have en spiller, skal man også være opmærksom på, at bare i udstyr, så alt efter hvem det er, koster det sted mellem 30.000 og 60.000 kroner om året per spiller og supplerer udstyr. Så man kan sige, at hvis vi vælger at skrive kontrakt med en ung bobler på 16-17 år, jamen så vil det som minimum koste os de her 2.000 kroner om måneden plus 30-40.000 udstyr. Så de billigste kontrakter, vi har, de koster os omkring 60.000 om året. For de billigste. Og så kører det selvfølgelig op bare derfra. Og er det mange penge for en ung spiller? Nej, det er det ikke. Men det handler jo også lidt om, at jeg ser det i højere grad som en mulighed for, at spilleren ikke behøver at gå ned og være flaskedreng nede i Netto eller et eller andet. Så de lommepenge, man skal tjene, når man er 16-17 år gammel, dem kan man tjene på den her måde, fordi man ikke har tid til det andet. Så det er mere, vi ser det i højere grad som en kompensation for de her ting. Men hvad er din holdning så helt konkret til, at om der skulle eller ikke skal ligge en overenskomst i dansk ishockey? Problemet er, efter min bedste overbevisning, det er, at DEF og Mads Øland, dem har vi meget svært ved at stole på. Det kunne man se med den sag, der var omkring fodbolden og feriepengene, hvor at alle egentlig var enige om, at de her penge, de var jo betalt, men alligevel så gik Mads Øland ud og valgte nærmest sende adskillige Superliga-klubber på fallitens rand, fordi han ville have nogle penge, som spillerne havde fået, dem ville han have en gang til, fordi han fandt ud af, at klubberne havde fået fra. Og det er jo store virksomheder, de her fodboldklubber. Ishockey-klubberne er jo små virksomheder. Og hvis store virksomheder som fodboldklubber med store juridiske bagland osv., de kan lave de her fejl, så kan vi selvfølgelig også. Problemet er lidt, at jeg synes, det er forkert at tage direkte overenskomst, fordi der er så meget klubmiljø i det her. Jamen det er rigtigt, der er nogle folk, der får penge for det. Jeg arbejder heller ikke selv gratis. Det gør jeg ikke. Jeg har selvfølgelig ingen overenskomst. Men jeg arbejder heller ikke selv gratis, for det kan jeg ikke, fordi jeg bruger 80 timer om ugen det her job, 50 uger om året, så det er egentlig meget nemt. Men man skal bare også huske, at der er altså folk, der sælger billetter, og folk, der sidder nede i boksen, og folk, der er frivillige omkring vagter osv. Og bare nede i Rungsted, jamen der er omkring 50 frivillige til at afvikle en ishockeykamp. Og den dag i dag er det sådan, så at vores omsætning, der går ca. 80% går ned i omklædningsrummet. Enten i form af løn, forplejning eller udstyr. Så langt største af de penge er flyttet ned i omklædningsrummet. Det tror jeg egentlig altid, de vil gøre. Så man kan sige, at klubberne betaler jo det, de efter bedste evne overhovedet kan. Men hvis vi skal lave sådan et meget simpelt lille regnestykke og sige, jeg mener, minimumsløn i Danmark kunne være 25.000 om måneden. Jamen 25.000 om måneden, det er 300.000 om året. Og 25 mand på kontrakt er 300.000 om året, det er 7,5 millioner kroner. Det ville rent faktisk gøre, at der ikke var en eneste ishockeyklub, måske udover Sønderjyske, der ville kunne spille ishockey i Danmark længere. Fordi at lønloftet er 6 millioner kroner, så det er egentlig meget nemt. Det kan ikke lade sig gøre. Og jeg tror ikke, der er ret mange klubber, som ville kunne leve op til det. Jeg synes, det vigtige er, at man behandler sine spillere med respekt. Jeg synes, det vigtige er, at man behandler sine spillere ordentligt. Det har vi altid forsøgt at gøre i Rungsted, og det synes jeg, vi gør. Og jeg tror ikke, der er nogen spillere, som vil hævde det modsatte. Så jeg tror ikke på, at dansk ishockey er klar til overenskomst. Dermed ikke sagt, at det ikke kan blive aktuelt på et tidspunkt. Men det kræver, at økonomien er en helt anden, end den er i dag. Jeg hørte den anden sag. Det er jo en, som lige har været her for nylig omkring den, de kalder for Gentofte-sagen.
hvor der tilsyneladende har været 9 udlændinge på kontrakt samtidig. Der er jo så faldet en afgørelse, og den afgørelse lød jo på, at de blev taberdømt Gentofte i de 5 kampe, der var snak om, med 5-0. Men jeg tænker så, hvad er din holdning til den sag og den dom, der er kommet? Nu ved jeg jo ikke så meget mere om denne her sag, end hvad alle andre, der har læst om denne her sag, ved. Så det er ikke sådan, at jeg som sådan har insider-viden omkring det. Jeg synes, det er en dødssyg sag, fordi at den lige pludselig fylder en hel masse, hvor vi rigtig gerne vil have fokus på nogle andre ting. Der er lavet en eller anden grad af en fodfejl fra flere sider. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Jeg tror også, de her mennesker, det involverer, er rigtig ærgerlige over den her sag. Så man har forsøgt at rette op på det på bedste måde ved at taberdømme i de her kampe, hvor man nu var tvunget til at taberdømme. Og så vil jeg umiddelbart tro, at altså tager vi en snak. Vi har også nogle ligamøder, hvor alle klubdirektørerne mødes 3-4 gange om året. Og så tager vi en snak omkring det på næste ligamøde, og lige sørger for, at reglerne er helt præciseret. Sådan er det jo desværre nogle gange. Det er også der, man laver om på lovgivning. Det er jo, at man har noget, man tror, der dækker, og lige pludselig opstår en ny situation, som man ikke kunne forudse, og så må man lige håndtere, hvordan det skal være. Men det er klart, 8 udlændinge på kontrakt, det er max, og det er sådan, det bør blive ved med at være. Det næste spørgsmål går faktisk ud på det niveau af udlændinge eller importspiller, man må have på kontrakt. Lige nu ligger den på 8. Vil det hjælpe dansk ishockeys økonomi, hvis man satte den mængde ned, så de små klubber, som måske ikke har lige så mange penge som Sønderjyske og Frederikshavn og Esbjerg til sydlandet har i forhold til nogle af de andre herhjemme, vil det hjælpe dansk ishockey, at man satte det niveau ned, eller vil det, vil det gå for meget ud over niveauet på isen, at man satte det ned? Altså, jeg tror, der er flere ting i det. For det første tror jeg ikke, at klubberne ville komme til at spare penge som sådan. Fordi det, der bare ville ske, det var, at der ville blive en større konkurrence på de danske spillere. Så jeg tror, realiteten, man kunne se, at det ville blive det modsatte tilfælde, faktisk blevet dyrere at lave ishockey i Danmark. Derudover så mener jeg jo også, at de her udenlandske spillere, de er med til at udvikle de danske spillere. Og jeg synes jo, at man har kunne se over de sidste 15 år, 16, 17 år, hvor vi jo også har ligget i A-gruppen siden 2003, tror jeg der, at det er jo klart, det er jo de her udenlandske spillere, der har været med til at udvikle danske spillere, og nu dem, som ser det her interview, de har selvfølgelig ikke hørt, hvad vi har talt om inden, men altså, man går tilbage og kigger på niveauet i starten af 90'erne, hvor man kun havde 2 udlændinge i Danmark op igennem 80'erne, jamen, så kunne man jo se, hvor langt Danmark var bagud på udviklingen. Så jeg er ikke i tvivl om, at denne her udvikling, der har gjort Danmark til en VM-A-nation, og som har bragt 6, 7, 8 spillere, 9 spillere, tror jeg, der har spillet 10 måske, der har spillet endnu alle kampene på Danmark. Det er altså som følge af alle de her dygtige spillere, der kom ind i den danske liga. Så jeg tror egentlig, niveauet er meget passende. Jeg synes heller ikke, niveauet skal være meget højere. Altså, jeg synes, der skal være flere udlændinge, fordi så går det ud over de danske spillere. Men omvendt synes jeg heller ikke, der skal være færre udlændinge. Også fordi, at hvis man går ned og kigger på det næste lag af spillere, altså spillere fra første division, og skal forsøge at løfte 2 mand op, det vil sige, det er jo 20 mand på landsplan, der skal løftes op, hvis man skærer 2 udlændinge væk, så tror jeg, jeg tror simpelthen bare, at niveauet vil falde lidt. Og det tror jeg egentlig ikke, hverken klubber, tilskuere, landshold eller udvikling er særlig godt tjent med. Så jeg synes egentlig, at det niveau, der ligger på nu, det er relativt passende.